Jeg glæder mig rigtig meget til i aften, og jeg glæder mig rigtig meget til at se alle sammen. Så meget, at jeg har været ude og blive klippet i dag. Hvis man skal have en god klipning, step 1, gå til en frisør. Det er simpelthen det nemmeste. Jeg går ikke bare ind og siger kort i siderne, pjusket på toppen. Jeg har et billede med af min store held, Morrissey, fra det heden gangende band The Smiths. Så viser jeg det, jeg siger sådan der, tak. Han har sådan nogle meget, meget markerede kindben og sådan en mandlig kæbe, så det tænker, det er det, der passer til mig. Og hvis I skal have en lille måde lige at afmontere stemningen på, for det kan være lidt pinligt, så mens I viser billedet, så kan I bare lige sige, bare rolig, jeg ved godt, at jeg ikke kommer til at ligne ham på en prik. Den er virkelig god hos frisører, og det kan jeg godt love jer for. Lad os nu se. Jeg går sådan meget for tiden og tænker på, hvordan jeg kan forbedre min levestandard. Jeg tænker på at begynde at drikke mindre kaffe, gå i nogle løsere boxershorts. Men jeg kom frem til, at jeg virkelig glad for, at jeg har fundet ud af det her. At det bedste, jeg ville kunne gøre for mig selv, det ville være, hvis jeg stoppede med at forfølge mine drømme. Ej, det tror jeg ville være rart. Prøv at høre, hvor lækkert det lyder. Bare læne sig tilbage, smæk skankerne op, tag en dyb indånding af noget middelmådighed og vend på, at døden indtræffer. Jeg tror virkelig, det er måden at leve på. Prøv at tænke på alle de frygtelige ting, man ikke havde været ude for, hvis man bare ikke havde prøvet. Lad mig give et eksempel. Dengang jeg var 11 år gammel, der boede jeg stadig hjemme hos mine forældre. Det vurderede jeg på det tidspunkt var det mest praktiske for min levestandard. Og jeg kommer fra en lille by i Vestland, der hedder Tarm. Og det, jeg lavede mest i mit liv i den periode, det var, at jeg spillede rigtig meget PlayStation. Og jeg spillede specielt et PlayStation-spil sammen med min gode ven Niels, som hedder Tony Hawk Pro Skater 3. Og Niels og jeg blev rigtig gode til Tony Hawk Pro Skater 3. Så gode, at vi på et tidspunkt begyndte at kigge på hinanden og sige, måske kan vi også skate i virkeligheden. Det er jo bare kryds i bund, og så flyver man derudad. Så vi gik til vores forældre proklamerede, fra nu af, der kan I se os som professionelle skatere. Hvilket var lidt overmodigt, fordi vi havde trods alt kun en 4. klasses eksamen at falde tilbage på. Men vi sagde, giv os et skateboard. Og hvis jeg kunne gå tilbage i tiden og give mine forældre et kærligt råd, så vil jeg sige til dem, prøv at kigge på den dreng. Han skal ikke have et skateboard. Hans krop er lavet af soft ice. Der er ikke noget kickflip i den knægt der. Men tidsrejse er desværre ikke blevet muligt endnu. Så mine forældre, de gav mig et skateboard. Noget, jeg aldrig vil tilgive dem. Fordi de gav mig heller ikke noget beskyttelsesudstyr. Og det første, Niels, jeg havde tænkt os at gøre med de her skateboards, det var, at vi kørte ned ad den stejle cykelbakke under viadukten. Og jeg husker, vi stod sådan op for, inden jeg var klar på hvert vores board, og Niels kiggede over på mig og sagde, Frederik, vil du køre først? Og jeg sagde, selvfølgelig. Jeg kan ikke forestille mig, at det her det ikke skulle blive en fantastisk oplevelse for mig. Og jeg sætter af, og jeg får så meget fart på. For det, jeg ikke har fortalt jer nu, det var på det her tidspunkt i mit liv, der vejede jeg cirka det samme, som jeg gør nu. Men jeg var også bare en meter lavere. Det var det mest aerodynamiske verden nogensinde har set. Man kunne lige så godt have spændt en stor betonkugle fast på et bræt med hjul og skubbet den afsted. For samtidig så havde den der lille hanekam, alle børn havde den gang sådan til at bryde vinden for os. Hvis Niels bare havde filmet det, så havde vi fået merit for fysik i resten af vores folkeskoletid. For det var et fysisk vidunder, der pløjede afsted ned ad pakken. Og da jeg er en fjerdedel nede og har ramt, hvad jeg vil skyde på, er 80 km i timen. Der begynder jeg alligevel at blive en lille smule smånervøs. Og tænker, hvad må Tony Hawk vil have gjort i den her situation? Han vil nok have givet bremsen et lille klem. Ja. Men det er først her, det går op for 11-årige Frederik, at på et rigtigt skateboard, der er der som sådan ikke rigtig nogen bremse nogen steder. Det eneste, der er på et rigtigt skateboard, det er en lille tyk dreng med en alt for stor drøm. Og det stiller roligt ved at blive til et mareridt på det her tidspunkt. For nede for ind, det er sådan parcelhusbakker i Vestjylland, de ender ikke i sådan en blød bue. De går lige ned, så går de lige ud, og så er der sådan en rist imellem til at sige duduk, når du kører nedover. Det gjorde altid så ondt at cykle nedover. Jeg har gået og prøvet sådan at fantasere mig frem til, hvorfor bakkerne ser ud på den her måde. For der må jo være et beboermøde på et eller andet tidspunkt.
Hvor jeg forestiller mig, det der er sket, der er hele vejlaget har siddet samlet. Og så under punktet, eventuelt, der er der en eller anden galning, der hedder Flemming, der har rejst sig op og sagt, folkens flemse, han har gjort det igen. Nu skal I høre. I går, der sad jeg derhjemme og summede over den der nye cykelpakke. Jeg kunne simpelthen ikke greje det. Men så tog jeg måske lige et skønt glas træsprit, og nu skal I høre, hvordan det skal være lige ned, det skal gå lige ud, det skal sige bang, så der skal også være en rest. Og der er folk bare rejst og begyndt at klappe af Flemming. Nogen fedt, de synes, det er en god idé. Andre fedt, de ved, Flemming har et jagtgevær. Der er ingen, der har stillet spørgsmålstegn. Hvis det skulle have været en, der skulle have stillet spørgsmålstegn, så ville blive nødt til at være en tilflytter. Hun kunne hedde Birte. Det gør de som regel. Hun har rakt en forsigtig hånd op i vejret og sagt, undskyld Flemming, jeg ved ikke helt, hvad det er, du gerne vil kaldes. Først og fremmest, tak for den her dejlige velkomst, vi har fået i lokalområdet. Det har vi været rigtig glade for, no doubt about it. Men det er bare fordi, vi lige flyttede til op fra Herning af. Og jeg vil så nødig virke storbysmart, men det er bare op i Herning, så begynder at ende vores bakker i sådan en blød bure. Og siden vi begyndte at gøre det, så er børnedødeligheden faktisk faldet med 40%. Det er ret fantastisk, hvis vi selv skal sige det. Men her er der ikke nogen, der er klappet. Folk de er bare begyndt at stige ondt på Birte. Så er Flemming som den første begyndt at sidde og banke i bordet med sin vielsesring. Og resten af forsamlingen er stemt i. Så der er en, der går ud og slukket lyset. Og så er Flemming skudt Birte. For det er den eneste plausible forklaring, jeg har på, hvorfor bakkerne ser ud på den måde, som de gør. Jeg er nu halvvejs nede, og jeg kan ikke høre noget længere, hvilket betyder, at jeg må bruge lydmuren på det her tidspunkt. Og jeg begynder at tænke, jeg skal af det her skateboard. Det vil Tony også have gjort. På den ene side af mig, der er der asfalt. På den anden side, der er der hybenbuske. Men jeg er ikke dum. Jeg ved, hyben, de klør. Så jeg tænker, exiten skal ske over på asfalt. Og jeg har egentlig sådan en ret god idé i hovedet om, hvordan jeg har tænkt mig at gøre det. Jeg tænker mig at sætte det ene ben ned. I samme bevægelse, fjerne det andet ben. Skateboardet fortsætter ned ad bakken og videre ud i uendeligheden. Det, jeg dog bare havde glemt at indberegne i den her store masterplan, det var min ærkefjende, tyngdekraften. For det rigtigt nok, så får det ene ben ned, men det andet ben, det fortsætter med skateboardet. Jeg falder og triller nu forbi skateboardet i en endnu højere fart end før. Og i starten så tænker man, jeg skal dø, jeg skal dø, jeg skal dø. Til sidst finder du ud af, det skal du ikke. Det går bare rigtig ondt, det her. Og til sidst så tænker man, jeg vil gerne dø, jeg vil gerne dø, jeg vil gerne dø. Jeg kommer ned over resten, og det siger duduk. Højere end nogensinde før i tarms historie. Men efter sådan at ligge og sundet mig lidt dernede, så kommer jeg på benene igen og finder ud af, at jeg er egentlig okay. Min arme, de sidder, hvor de skal. Og jeg giver sådan en thumbs up til Niels, der står op på enden af pakken. Helt lige bleg i ansigtet. For han har set noget, jeg ikke har set. Han peger ned og siger, hvad er det der på dit knæ, Frederik? Og jeg siger, hvilket knæ? Og han siger, præcis. Fordi jeg kigger ned, og så kan jeg bare godt se på mit højre knæ. Hvordan skal man beskrive det her på en sober måde? Normalt er jeg meget til tatar. Alle vil med det. Det er faktisk en af mine livretter, men ikke når det er en del af mig. Der var bare far solidt plantet på mit knæ. Og her går jeg i panik og råber op til Niels. Hent min far! Noget, jeg tror, Tony Hawk ikke ville have gjort. Niels han løber rundt om hjørnet, men det tog så lang tid for min far at komme, at jeg fundet ud af det, der må være sket. Da Niels han har løbet rundt om hjørnet, og så er han gået stille og roligt resten af vejen hjem. Noget, han senere har bekræftet. Min far, han kommer ned og henter mig, og han får på en eller anden magisk måde løftet den der blævrende bold op fra jorden, og bærer mig hjem, mens han må lægge øre til, at jeg tror med at anklage ham for omsorgssvigt. På det baggrund, han har givet mig et skateboard. Vi kommer hjem, og det man normalt vil gøre, når ens barn har fået et kødsår, nu må I endelig rette mig, hvis jeg tager fejl. Det er, at man lige vil tage en smut ned forbi lægehuset. Lige få en professionel til at kigge på det, en med en relevant uddannelse. Men der er min far mere sådan, gør det selv, mand. Og han havde alligevel noget jod stående i skabet, der var ved at gå på dato.
Til jer, der ikke fulgte så meget med i kemitimerne, så kan jeg forklare jer, at jod, det er en kemisk grundbase. Men det er meget sjovt, det kan også bruges til børnemishandling. For min far, han tog med ud på toilettet, og så begyndte han at rense mit sår med det her jod, og det gjorde så ondt. Samtidig var det lidt komisk, for det lignede også bare en mand, der sådan krydrede sin tatarbøf med lidt lækker HP-sovs. Men det er den værste smerte, jeg nogensinde har fået. Det gjorde så ondt. Men jeg tænkte på sådan, har jeg lært noget af det her? Den her frygtelige oplevelse. Og jeg kom frem til, at det var min egen skyld. Jeg skulle bare lade være med at forfølge mine drømme. Det er jo også en selvvis ting at gøre. Det er jo noget, man kun gør for sin egen skyld. Og hvis vi alle sammen herinde gik efter, hvad der gjorde os lykkelige, så ville vi jo ikke have nogen revisorer til at lave vores regnskaber. Jeg nægter i hvert fald at tro på, at der engang har siddet en dreng hjemme på sit børneværelse og tænkt, når jeg bliver voksen, så vil jeg bare gerne være rigtig god til Excel. Andre folks bilag, det skal være mit liv. Og det bedste af det hele er, at jeg skal have mig sådan en lille stålebrille, der giver mig den samme seksuelle appel som en dørmåtte. Jeg vil leve drømmen. Det er bare, hvorfor i stedet for at finde ud af, at man ikke kan noget, hvorfor så bare ikke lade være, og så leve med vidsen om, at det kunne jeg måske. Men misser 0% af de chancer, man aldrig tager. Hvis vi bare alle sammen gav op herinde nu, alle sammen på en gang, så næste gang vi vil sidde og se landsholdet spille, så vil vi tænke, jo, det kan godt være, at Eriksen han spiller i dag. Men det er da kun, fordi jeg ikke gider. Ellers havde det været ham, der var optiker. Men selvom vi alle sammen godt kan høre, at jeg har ret, så kan jeg stadig ikke lade være. Jeg forfølger stadig mine drømme. De er blevet lidt mindre. Men så sent som i går, så prøvede jeg igen at se, om jeg ville kunne spise en bolognese i en hvid skjorte. Og jeg fejlede. Jeg ved godt, det ikke er sundt for mig. Jeg ønsker, jeg bare kunne give op. På alt. De ser så glade ud, dem der gør det. Og de står der på gaden, helt tomme i blikket, uden håb, og ryger på deres e-cigaret. Det er sådan en måde, man kan kende dem på, for man bliver nødt til at give fuldstændig op, hvis man ryger e-cigaret. Den er så grim. Det er den mest uæstetiske siden bøllehatten. Og det er ikke noget imod rygere overhovedet, for jeg ryger selv cigaretter. Men jeg har det bare sådan, hvis du skal have en afhængighed, så lad det i det mindste være en, du ved slår dig i, eller ikke bare en, hvor du er lidt i tvivl. Det synes jeg er uambitiøst. Men hvor vil jeg dog ønske at kunne komme til et sted en dag? Jeg vil have mod til, når man står i en af de der situationer i rygerummet, og en af de der e-cigaretter med et menneske som påhængsmotor kommer gående ud, siger, vil du ikke smage? Den smager Red Bull. At jeg så har mod til at skåde min Marlboro Light og sige, jo, ved du hvad? Så lad mig da smage den der søde, syntetiske smag af knuste drømme. Fordi jeg er klar til at blive lykkelig. Kan mig bare blåret. Jeg kan stadig ikke lade være med lige at have sådan en lille cheat day, hvor jeg realiserer en lille drøm. Hapser en enkelt. Sådan hvor jeg vågner op om morgenen og tænker, uff, Frederik. I dag er dagen, hvor du gør det. I dag er dagen, hvor du opdaterer Java. Og en eller anden dag skal jeg nok få det gjort. Det er faktisk lidt pinligt, jeg er her i dag, fordi at, jeg skulle egentlig have været til et misbrugsmøde. Det er ikke noget alvorligt, det er det ikke. Det er lidt pinligt. Nu siger jeg bare, hvad det er. Det er fordi, jeg ikke kan stoppe med at se den store bagedyst. Så er vi nogle unge mænd, der mødes hver mandag. Snakker om, hvordan det ikke er sådan, vi ser os selv.
i starten, så prøvede jeg sådan at pakke det ind under med, at jeg så det med en ironisk distance. Jeg kan ikke få nok af det. Voksne mænd, der græder over kiksede croissant, der er ikke. Jeg tror bare ikke helt, det er en ironisk distance, når man selv græder med. Nu må jeg bare sige, hvis det bliver lidt for privat, men nu hvor jeg ikke kunne være til min misbrugsgruppe i dag, så vil jeg gerne fortælle den historie, jeg tænkte mig at fortælle dernede. Jeg vil gerne fortælle om dengang, jeg blev opdaget. Mit kiggeri. For det skete på en lidt pussy måde. Det, der skete, det var, at jeg var i byen med min ven Anders. Vi var ude på et sted på Nørrebro, der hedder Understillet. Hvis I ikke har været der før, så er det ikke en anbefaling. Det er et frygteligt sted. Frygteligt, frygteligt sted. Det er sådan en menneskelig zoo, hvor du kan få lov at se socialklasse 16. Og det er normalt, det er ikke sådan et sted, jeg vil sige, jeg kommer meget. Det gør jeg. Men jeg vil ikke sige, jeg kommer der meget. Men Anders og jeg, vi kommer der, og vi får nogle øl, og vi sidder og hygger os. Så skal Anders så på toilet, og mens jeg sidder alene ved vores bord, så ser jeg så sådan en fyr stå op i baren. Og bare se, vi kender hinanden et eller andet sted fra. Men jeg kan ikke placere hvor. Han har sådan noget langt, flot, blond, krøllet hår, står og lyser hele lokalet op. Han ligner mest af alt bare Jesus efter en permanent og en afplejning. Så sad sådan og grublede over, hvor er det, vi kender hinanden fra? Er vi gået i folkeskole sammen, eller? Til sidst blev det akavet, for jeg fik øjenkontakt et par gange, primært fordi jeg stirrede rigtig meget på ham. Til sidst tænkte jeg, det er for dumt der. Nu går du bare ud og spørger. Kom ud til ham og spørger. Undskyld her, hvor er det vi to, vi kender hinanden fra? Og han siger, vi kender ikke hinanden. Men måske ser du den store bagedyst. Jeg har aldrig følt mig så nøgen i hele mit liv. Der var også en dreng dernede for den anden ende af baren, der råbte, se, hans personlighed har slet ikke noget tøj på. Samtidig startede også bare sådan en intern diskussion inde i mit hoved, hvor den ene stemme sagde, indrøm, intet. Mens jeg prøvede at undertrykke den anden, der sagde, det er Jakob, det er Jakob. Det er Jakob fra sæson 4. Han blev nummer 3, han var din favorit. Du råbte af fjernsynet, det var et justitsmord, da han røg ud. Jeg har gået og tænkt på, hvorfor ikke bare genkende ham sådan instinktivt. Men et, jeg var virkelig, virkelig fuld. Og to, jeg tror heller ikke, jeg havde regnet med at se sådan en højprofileret kendis, som Jakob fra den store bagedyst på Understillet. Han får da sikkert kastet VIP-arrangementer i nakken. Men det siger jo bare om, hvor stort et menneske han er, ikke? Men han siger, nej, ellers tak. Jeg skal ned og se, hvordan folket har det. Jeg har stadig ikke svaret ham på det her tidspunkt. Jeg er ikke stolt af det her, men jeg valgte at lyve. Så jeg sagde, om jeg skulle se den store bagdyst. Nej, der tror jeg, du må tænke på en anden. Simpelthen. Og jeg er ikke stolt af, at jeg løg. Det er jeg virkelig ikke. Men jeg er endnu mindre stolt af, hvor dårlig jeg var til at lyve. For han havde jo gennemskuet mig. Primært for, at jeg trillede en glædestår ned ad kinden på mig, men også fordi, man skal jo tænke på, det her, det er jo Jakob fra den store bagedyst liv, ikke? Ham, der er ude og prøve at hygge sig i byen med nogle venner. Der kommer en eller anden stiv idiot op til ham og siger, vi kender hinanden! Han forklarer hvorfra, og så nægter de at anerkende hans eksistens. Det her, det var ikke første gang, han havde mødt sådan en usselskabsbager som mig. Han tog det også meget cool og sagde, ved du hvad, det skal du ikke tænke på, det er sket for mig før, det her. Jeg ligner åbenbart utrolig mange gamle klassekammerater. Og jeg sagde, tak skal du have, Jakob. Og det gik op for mig, at han på intet tidspunkt havde fortalt sit navn. Men vi siger god aften til hinanden. Og så burde vores interaktion jo være færdig der. Men så sker der noget, som jeg ikke kunne have forudset. Og det er, Jakob han mener, efter alt det, vi har været igennem, så er det sgu på sin plads med en farvelkrammer. Og han åbner op.
Og jeg tog imod. Jeg stod bare med hovedet op mod hans bryst. Hans arme omkring mig, de var lige så stærke, som jeg altid havde forestillet mig. To dejlige træstammer, som han i øvrigt har en fantastisk opskrift på. Det var et pragtfuldt øjeblik. Lige indtil døren til toilettet går ud, og Anders, han kommer gående ud og ser mig i favnen på en fremmed mand. Han nikker bare til mig, og så går han ned og sætter sig ved vores bord igen. Men da jeg er tilbage på vej ned mod Anders, så kan jeg godt se på hans blik. Han vil gerne bede om en forklaring på, hvorfor jeg krammer fremmede mænd, mens han er ude at tisse. Men jeg ved ikke, om det var den her sådan nærmest religiøse oplevelse med Jakob. Men jeg tager i hvert fald en fuldstændig hasarderet beslutning. Og det er, jeg beslutter mig for at fortælle Anders sandheden om, hvad der lige er sket. Så da jeg kommer ned til ham, så lader jeg ham ikke engang spørge. Jeg siger bare, op, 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 op. Jeg skal nok forklare dig, hvem den fine mand han var. Det var simpelthen bare en af mine yndlings autodidakte konditorer. For ser du, Anders, et par måneder hvert år, der sætter jeg mig ned klistret til flimmerkassen og ser et drama, der kun kan udspille sig, når man blander glas og begyndende midtvejskriser. Anders, jeg ser den store bagedyst, og ved du hvad, jeg er sgu stolt af det. Anders, han kigger lidt skeptisk op på mig og siger, det gør jeg måske også. Og vi snakkede kage til en lyse morgen. Det var den bedste aften i hele vores liv. Min kæreste og jeg, vi gik fra hinanden for et år siden. Vi har fundet sammen igen, så jeg er ked af, hvis det lige noget at gibbe i alle kvinderne herinde. Du kan godt lige mærke det sus, der gik igennem rummet. I et øjeblik var alt muligt. Jeg håber ikke, I har fået drømt jer for langt væk. Men vi fandt sammen igen, fordi vi fandt ud af, at der er nok ikke rigtig andre, der kan holde os ud. Og så har vi også streamingtjenester sammen. Og det er bare så lidt at finde ud af, hvem skal have hvad. Og hun er jo kvinden, så hvis vi tager til statsforvaltningen, jamen så ender hun jo sikkert med at rende med både TV2 Play, Viaplay og Netflix. Og så sidder jeg tilbage der med C-more, ikke? Så er det sgu nemmere bare at klemme ballerne sammen og bide den i sig. Ej, jeg er okay tilfreds med mit forhold. Det er... Ej, jeg ved, det er ægte kærlighed sammen med Ida. For når vi er sammen, så stopper vi med at trække maven ind. Så ved man, det er ægte. Men vi var fra hinanden i 2 måneder. Og i de 2 måneder, der skulle jeg hjem til mine forældre og bo igen. Og det var ikke lige sådan en ting, der stod på min liste over 10 ting, jeg skal nå, inden jeg dør. Det var et ret stort nederlag for mig. Men jeg tror, det var et endnu større nederlag for mine forældre. Jeg bare husk der, hvor jeg stod med alle mine ting i bryggersæder, og de bare kiggede på mig med sådan et blik, der sagde, var vi ikke færdige? Betyder det her, at vi har tabt? Skal vi til at have chokopops i huset igen? De kommer til at stille så mange spørgsmål nede i brusen. Det kan lyde mærkeligt, men det er også fordi, jeg er ikke venner med mine forældre. Det er jeg ikke. Jeg elsker dem, men jeg er ikke venner med dem. Med mine forældre. Jeg ved godt, der er nogen, der er venner med deres forældre. Sådan typisk platinblonde piger i alderen 18-19, der kan finde på at sige ting som, min mor er bare min bedste veninde, jeg kan snakke med hende om alt. Det er også bare typisk piger, hvor man tænker, det er også fordi, du er så dårligt opdraget, at din mor er den eneste, der gider at snakke med dig. Jamen. Min far, han er ikke min homie. Så de prøvede også rigtig meget at være forældre for mig, mens jeg var derhjemme. Og kom ind sådan hen eftermiddagen og åbnede op og spurgte, hvad jeg godt kunne tænke mig at lave om aftenen. Og jeg ville måske sige, jamen det kunne bare være rart at sidde og få en lille følsom snak om alt det, der er sket. Og de vil sige, du ved godt, du er altid velkommen til at låne vores telefon, ikke? Jamen, det kan lyde mærkeligt, men det er ikke, fordi jeg ikke er fra et kærligt hjem. Det er virkelig. Men det er også et vestjysk kærligt hjem.
Det er sådan en snak om følelser, det er kun noget, man får sammen med galopperende mængder af rødvin. For så kan man sørge sit pyller ud sammen med sin brændert, stå op dagen efter, kigge hinanden i øjnene og sige, altså det er godt nok. Så dagen ligesom går videre derfra. Ja, men... Det er jo ikke fordi, vi har altid spurgt, hvordan hinanden har det. Men hvis man siger, jeg har det godt, tak, så siger man, dejligt, og ikke? Men hvorfor græder du så, imens du siger det? Det er sådan et hjem. Så jeg fik lov at gå og tænke meget over tingene selv. Og det, jeg tænkte på sådan, specielt, det var mit forhold til kvinder generelt. Og det tror jeg ikke altid har været så godt. Misforstår mig ikke, det er okay, jeg er her. Og sådan noget. Og hvis alle piger en eller anden dag, sådan ud af det blå, skulle drætte om, simultant, så ville jeg også være ked af det. Ingen tvivl om det. Men jeg tror ikke, jeg vil græde. Det tror jeg sgu ikke, jeg vil. Det er bare, mit liv havde været så meget mere simpelt, hvis der aldrig havde fandtes kvinder. Men lad mig fremlægge mit bevismateriale. Jeg tror, hvis man skal have et godt forhold til det modsatte køn, så gælder det om at komme godt fra start. Men der havde vi bare sådan noget i min folkeskoleklasse, der hedder top 3-lister. Hvilket går ud på, at pigerne de stiller de tre drenge, de bedst kan lide, op efter hinanden. Så gør drengene det samme med pigerne. Man kunne også godt sætte en af samme køn på, hvis man ellers havde et meget, meget stærkt dødsønske. Men så går man rundt med de her top 3-lister i frikvarteret og siger, undskyld, kunne jeg få lov at se din top 3? Som sådan en ond selskabsleg. Hvor man ikke bare kan nå at få knust sit hjerte en gang, men hvis man er lidt vaks lige kan nå det 8-9 gange i løbet af sådan en frikvarter. Ironisk nok, så var det de her tipskuponer for helvede, der gav mig min første folkeskolekæreste, Jennifer Hansen. Jennifer var ikke sådan et normalt navn på de kanter. Hendes forældre, de hed Hans og Henriette. Men de ville sgu mere for deres datter. Jeg tror ikke, det var mig. Det var egentlig ikke, fordi vi havde en anden som nummer 1 på vores top 3-lister. Vi var bare ikke rigtig på andres. Og så havde vi en anden som nummer 3. Så kiggede vi på hinanden og sagde, jamen bronche, det skulle også meget fint. Lad os nøje sammen. Det var med hende, jeg havde mit første kys, og det var en spændende oplevelse. Spændende lidt på samme måde, som hvis du skal springe bungee jump, og instruktøren lige inden siger, ja, jeg har jo selv lappet elastikken. En frygtelig oplevelse. Det, der skete, det var, at vi var til klassefest hos Leila. De er alle sammen mærkelige navn, men det er rigtigt nok. Og så fandt hele klassen ud af, gud, Frederik og Jennifer, de har ikke kysset endnu. Og så sagde de, det skal I. Og Jennifer sagde, okay, og jeg blev ikke spurgt. Jeg har aldrig været så bange, som da Jennifer hun begyndte at gå hen imod mig. For det, der var med det, det var, Jennifer, hun var kommet meget tidlig i puberteten. Hun var egentlig meget kvindelig. Tør man sige, en frodig 11-årig pige. Hvorimod, jeg var på den anden side slet ikke kommet i puberteten endnu. Jeg var helt den anden. Jeg var stadig sådan et sted, hvor jeg blev ikke liderlig af at kigge på bryster. Det gjorde mig lækker sulten. Og jo tættere på Jennifer kom... Det er jo meningen, sådan ens første kys skal være en god oplevelse. Det er jo sådan noget, der bliver romantiseret i filmen. Men der har de også bare en instruktør på. Jeg tror, hvis der havde været en instruktør på Jennifer, jeg har sådan sagt, den tager vi lige en gang mere, den der. Og Frederik, hvis du er på med lidt mindre frygt i øjnene den her gang, så vil det være spidse for produktionen som helhed. Hun kommer hen til mig og begynder sådan at gå ned over mig med åben mund. Og jeg har bare lyst til at skrige, at det ikke med lukket ligesom sammen med mor. Og jo tættere på hendes hoved kommer, jo længere ryger mit bare tilbage, indtil hun sætter sin åbne mund på mit lille fedtede ansigt. Og jeg tror ikke, det er meningen, men hvis et første kys skal tænke, bliver jeg spist nu? Er det det, der foregår? Så med den traumatiserende oplevelse i bagagen, så valgte jeg ligesom at sige, det der med kvinder, det skubber vi sgu lige til næste årti. Og det giver sådan nogle problemer, når man kommer i gymnasiet, og man gerne vil prøve igen, for der har man ikke lavet lige der fodfejl, man skal lave i folkeskolen.
Jeg ville virkelig gerne i gymnasiet, men virkelig ikke tro. Det er fordi, jeg ikke prøvede, for det gjorde jeg virkelig. Hvis der er nogen herinde, der sidder og tænker, jeg var lidt billig i min gymnasietid. Amatører. Jeg var bare en tilbudsvare, ingen gad at have. Så derfor så er jeg så glad for, at jeg har fundet Ida, for hun ligesom sådan normaliseret mit forhold til kvinder en lille smule. Jeg ved ikke, hvad hun så i mig. Måske et håndværkertilbud. Jeg tit kunne have tænkt på, hvad der var sket, hvis jeg ikke havde mødt Ida. Hvordan jeg så havde været. Jeg tror, jeg kunne spekulere meget på det, men jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan det ville have været. For en af de ting, min mor og jeg lavede meget sammen, mens jeg boede hjemme hos dem, det var, vi så meget tv sammen. Og vi så specielt et program, der hedder Samtid næste år. Cecilie Frøkjær har været. Fantastisk program. Det går ud på, der kommer nogle mennesker ind, så sætter de sig et mål for det næste år, og så kommer tilbage efter et år og ser, om de nu har opnået det her mål. I det program, jeg så, der var der to fyre med. Den ene, han hed Michael. Og Michael, han var blevet lam fra livet og ned i en arbejdsulykke. Og Michael kommer ind og siger, når jeg er tilbage om et år, så vil jeg bare gerne kunne gå igen. Sejt mål. Han ville træne sig op til at gå. Så er der en anden fyr med, som hedder Claus. Og Claus, han kommer ind og siger, når jeg er tilbage om et år, så kunne jeg bare rigtig godt have tænkt mig at prøve det der med at kysse en pige. Lidt to forskellige mål. De har samme tid til at opnå det. Der går et år. Ind kommer Michael gående. Han går, om dog på lidt rystende ben, men han går. Det er et smukt øjeblik. Publikum står op og klapper. Cecilie Frøkjær græder. Men nu skal vi ikke lade os blive revet med af den gode stemning. Fordi vi mangler stadig Claus. Claus, han kommer gående ind på mere rystende ben end Michael. For sat sig ned, og Cecilie Frøkjær spørger, nå, fik du så kysset en pige, Claus? Han svarer, nej, det er noget, jeg skulle ikke lide. På det her år. Og her var meget, jeg kan relatere til Claus. For min første tanke, det var, hvorfor gav de også Michael en lette udfordring? Alle kan sgu da lære at gå. Det er jo bare et spørgsmål om at blive ved. Det er det ikke, hvis du skal kysse en pige, hvis du skal holde dig på den rette side af loven. Men prøv at tænke på, hvilken lortedag det er, Claus han har haft, da han skulle ind i det der program igen. Han er jo vågnet op derhjemme i sin lejlighed, ikke? I Husum, gætter jeg på. Han er tømmermænd. Fandt ham ud at prøve på alle byens diskoteker til det sidste. Stod foran piger og sagt, undskyld, det var jo ikke sådan, jeg kunne få dig til at kysse mig. Det er fordi, jeg skal i fjernsynet i morgen. Og de har meget pædagogisk forklaret ham, det er ikke helt den rækkefølge, det fungerer. Først er du i fjernsynet, og så vil vi måske gerne kysse med dig. Og han har sagt, ikke når I ser det program, jeg er med i. Claus, han har stået op. Han er kommet i tøjet. Han har fået sig en portion chokopops. Men den her morgen, der smager de ikke lige så godt, som de plejer. For han ved, hvad der venter ham. Det er en tur ud til TV2-studierne. Og på vej i bussen, der sidder Claus, som ellers ikke er en religiøs mand, og beder en stille bøn til Gud, som han er den første, der nogensinde har bedt. Som er, hvis du er deroppe et eller andet sted, så sørg lige for en lammand, han ikke har lært at gå igen. For det vil bare se rigtig dårligt ud for Claus her, hvis at, han lige har gjort det. Så hvis du kunne fikse den, så kunne det være super. Claus, han er kommet ud til TV2. Han er blevet ført ud i backstage-lokalet. Her er Michael siddet over i en sofa. Og Claus, han har tænkt, der er håb endnu. Han har da måske fået lidt vind i sejlen og haft overskud til at gå hen til Michael lige og spørge, nå, går det godt? Og Michael, han har kigget op og sagt, nej, ved du hvad, Claus, det går sgu ikke særlig godt. Jeg fik en fiber derude at spille badminton her i torsdags. Og Claus, han har tænkt, alt er forbi. Gud er død. For det, der venter ham nu, det er en tur ind foran hele familien Danmark på TV2. Sig til Cecilie Frøkjær, jeg har ikke kysset en pige. Og det værste ved det hele, det var,
man kunne se Cecilie Frøkjær begyndte at sidde og få ondt af ham. Jeg kan huske, at jeg sad og blev så sur derhjemme. For jeg tænkte, du skal jo ikke have lov at have ondt af Claus lige nu. Du er løsningen på hans problem. Men du gider heller ikke kysse med Claus. Jeg sad bare og råbte af fjernsynet derhjemme, så kys ham dog, dit fjols. Det ville være fantastisk tv. Og hvem siger, at I ikke vil kunne blive forelsket? Prøv at kigge på Michaels ben. Miraklernes tid er jo ikke forbi. Han var så sød en fyr, Claus. Han har bare brug for, at der er nogen, der ligesom tager en chance med ham, ikke? Ligesom Ida gjorde ved mig. Jamen, der er bare brug for flere kvinder i den her verden, som hellere vil have et skrabelod end en 20'er. Jeg har ingen psykiske diagnoser. Hvilket nogle gange kan få mig til at tænke på, har jeg overhovedet en personlighed? Jamen, jeg synes bare, det klinger sådan lidt hul, når jeg begynder at snakke om mine problemer. Og jeg kan godt lide at snakke om mine problemer. Bare en lille smule ADHD. Hvilken velsignelse det kunne have været. Ikke meget, bare ligesom man skal have en halv Ritalin til aftenkaffen. Hvorfor er jeg ikke på spektret, tænker jeg tit. Lidt Asperger spurgte, der var alle for ondt. Bare lige nok til, at man kunne blive kendt som ham, den spøjse fyr, der kunne 147 decimaler i pi, men til gengæld ikke kan binde sin egen sko. Jeg synes ikke, det er meget, jeg beder om. Vi kan også alle sammen blive enige om, depression er en frygtelig sygdom. Ingen tvivl om det. Men den giver også lidt kærkommen mystik. Om det er sådan en blåstempling af, din personlighed har noget dybde. Nu er det ikke, fordi jeg skal til at stå her og rangere mentale sygdomme. Men den har da noget X-faktor. Jamen, jeg er ikke deprimeret lige meget, hvor meget jeg prøver. Jeg kan blive meget ked af det. Og der skal ikke særlig meget til. Jeg kan komme gående på gaden. Så kan jeg se en kvinde i sin midt-40, som går sådan lidt kikset klædt. Mere skal der ikke til, før jeg bare begynder at tænke, åh nej dog. Hvad er der dog sket i hendes liv, siden hun er endt op i limegrønne crocs? Så kan jeg gå og forestille mig hele hendes barndom. Alle de uhyreligheder, hun har været udsat for, siden hun er blevet sendt ud på den her lidelsesrejse, der endte nede i skoringen. Hvor hun har stået med de her hæslige hullede sandaler i hånden og sagt, har I dem her i 41? Det hele er jo alligevel forbi. Men jeg tror ikke, det er en depression, for lige så ked af det, jeg kan blive, lige så glad kan jeg også blive. Og der skal lige så lidt til. Jeg kan komme gående på gaden. Jeg kan se et tilbud på nogle pølsehorn. Og så kan jeg begynde at tænke, hvad har jeg dog gjort i mit liv? Siden jeg har fået lov at være så heldig, at jeg nu skal mæske mig 3 baby bites til den nette pris af 20 kroner. Nu skal det heller ikke lyde som om, jeg er bipolar. Det er bare de 2 yderspektre, jeg kan komme ud i. Det meste af tiden føler mig bare lidt mæt. Jamen, jeg tror sgu ikke, sådan en depression den vil være kæmpe sag. Folk lytter til dig, ikke? Den giver noget kant. Der er ikke nogen, der har lyst til at høre mig bræge om, at jeg er lidt mut en gang imellem. Eller I gør det lige nu. I har heller ikke rigtig noget valg, kan man sige. Det er en følelsesmæssig gidselsituation. Hvis du kommer til en fest og fortæller, at du er deprimeret, så er alle omkring dig, ikke? Stiller spørgsmål, hvordan går det? Hvis jeg kommer til en fest og siger, at jeg er lidt ked af det, så det eneste spørgsmål, jeg får, det er, hvorfor blev du smagt derhjemme, i stedet for at komme og ødelægge vores fest? Er du sikker på, at det ikke bare fordi du er lidt sulten? Der står nogle selvstænger henne ved anlægget. Og du kan lige våge på at pille ved playlisten i det humør, du er i. Men det er bare sådan, i min generation, så hvis man gerne vil snakke om noget, der går en på, noget, der er galt, så skal det bare helst være noget, man har papir på. Hvis du bare begynder at plapre løs omkring alle dine skavanker,
Jamen, så bliver du kendt som sådan en følelsesmæssig blotter. Der er ikke nogen, der har lyst til. Folk begynder at sige, hvorfor fortæller du mig de her ting? Skriv det dog på Instagram som et normalt menneske. Så jeg tror, en depression, det vil være min bedste mulighed for at blive hørt. Jeg ved godt, det ikke er lutter lavkage. Fordi jeg har haft en af mine bedste venner, han har haft en meget svær depression. Det var utrolig hårdt at se, hvordan han havde det. Men samtidig så tænkte jeg også, det tror jeg sgu godt, jeg kunne klare det der. Det kunne måske næsten gå hen og blive en succesoplevelse for mig. Nej, men for jeg har indset, at jeg kommer aldrig til at gennemføre et halvmaraton. Men depression, det tror jeg sgu lige kunne gå. Så vidt jeg kan forstå, så handler det mest alt bare om at sidde derhjemme og spille noget computer og blive lidt tyk. Og nu har jeg ikke mit CV med i aften. Men det er noget, jeg har mange års erfaring med. Man får endda lov til at have morgenkåb på, når man har folk på besøg. Og tro mig, jeg vil have gæster, hvis jeg havde en depression. Jeg har så meget melankoli inden i mig, der bare gerne vil ud. Jeg vil invitere min ven Mikkel op i min lejlighed. Han vil komme op, døren står allerede åben. Der er kun oplyst af stearinlys. Der er en lille skammel, han skal sætte sig på over, for der sidder jeg i en lænestol i en lidt for åben sloprok. Og så vil jeg ellers bare begynde at kunne øse ud, ikke? Sige ting som, Mikkel, jeg tror sgu mit lys, det brænder på halvt. Har du nogensinde tænkt på, at livet blot er et langt farvel? Har vi ikke inviteret til afskedsfesten? Og han ville ikke kunne stoppe mig. Der var ikke nogen, som ville sige til deres syge ven, så, nu tror jeg sgu også, jeg har hørt nok om din depression. Hvis han var uopmærksom et lille øjeblik, så ville jeg bare begynde at kunne sidde og viske for mig selv. Nå. Du keder ham åbenbart. Måske skulle man bare gøre det let for dem alle sammen. Og tage sig selv af dage. Så vil man have hans opmærksomhed igen. Der er ikke nogen, der har lyst til at se dårligt ud i et selvmordsbrev. Og sådan, når man sidder alle de pårørende samlet, og brevet bliver læst op. Det var min beslutning. Og kun min beslutning. Eller hvis jeg nu skulle nævne en, som godt kunne have lagt sig lidt mere i selen, så må det nok være dig, Mikkel. Du får sgu ikke lige fidusbamsen i den her omgang. Nu springer jeg bare ud af skabet og siger, jeg er heteroseksuel. Er der andre heteroer i huset, så lad mig høre sige, Jack and Jones. Jeg er okay tilfreds med at være heteroseksuel. Det er fint. Det eneste, der er med det, det er, at det er den kedeligste seksualitet af dem alle sammen. Der er ikke noget pep i den. Det er ikke noget, du siger til folk. Dags. Jeg er heteroseksuel. Nå. Prøver du at kede mig ihjel, eller er du en talende Citroën Berlingo? Hvorimod homoseksualitet, ikke? Det har sgu lidt mere over sig. Det er noget, der kan kickstarte en samtale. Bare prøv at høre. Dags. Så jeg er jo forresten bøsse. Uha. Fortæl mig mere. Der er noget svung i den udmelding, ikke? Det er ikke fordi, jeg føler mig for god til heteroseksualitet, men siden jeg var 15 år gammel, har jeg gerne været homoseksuel. Jeg er det ikke, men første gang, jeg hørte om det, så tænkte jeg, det er det, jeg gerne vil være. Det eller astronaut.
Min studievejleder blev virkelig sat på arbejde. Det er ikke noget, der fylder meget. Sådan. Bare sådan en gang imellem, så tænker jeg, det kunne da være meget rart med sådan en mandekæreste, bare til at have med ud til arrangementer. Virkelig interessant. Kom gående sammen. Se, der kommer bøsserne. Ja, ja, det er rigtigt. Hej, hej. Hvis I stiller op i en række, så skal I nok alle sammen få lov at hilse på. Der er intet seksuelt i det overhovedet. Det interesserer mig ikke. Og sådan hele logistikken i, hvem der skal gøre hvad, og sådan noget, skal man skiftes? Men jeg har et nyt brusehoved, det har jeg ikke fået sat mig ind i endnu, så... Jeg tror, homoseks, det ville sgu lige være til munden for fuld. Nu må I igen virkelig forstå, det er ikke noget, der fylder meget. Det er det ikke. Nogle gange kunne jeg måske også bare godt tænke mig en parade. Det har vi straight typer jo ikke. Eller vi har Langelandsfestivalen. Der er der børn og alt muligt. Men I må virkelig forstå, når jeg siger, at det er ikke noget, der fylder meget. Det er det ikke. Men bare lige prøv at tænke på, kunne han have en mand med hjem til sine forældre og sige, I troede aldrig, jeg ville blive til noget. Men se, nu er jeg homoseksuel. Noget, jeg går sådan og tænker på i hverdagen. Det er fordi, jeg har fået sådan en lille smag af, hvad den der homoseksuel opmærksomhed, den kan. Fordi min ven Anders, han har fået en lille datter, og en dag så ud og gå en tur med hende. Og da vi sådan kom gående ned ad Gammel Kongevej, med lille Asta i hver sin hånd, og lignede sådan en flot homoseksuel par. Jamen, jeg kan godt fortælle jer, de der blikke, vi fik af, det er bare så i orden, det I to har gang i. Jamen, jeg kunne lappe den i mig til den dag, jeg dør. Jeg lod det også løbe lidt af med mig sådan på halvvejen, lige at stakke en hånd i Anders' baglomme. Kaldte ham skat meget højt et par gange. Men det er ikke noget, jeg går sådan og tænker på. Skal lige understrege. Bare sådan en gang imellem, når jeg sidder over i sofaen og... Kig over i køkkenet, og min kæreste står og koger sin menstruationskop. Så kan tankerne bare godt begynde at vandre. Den bliver øvrigt stiliseret i den samme gryde, som vi koger æg i. Hun siger, man ikke kan smage det, men det kan man altså godt. Sådan den der blanding af blod og plastik. Så når jeg sidder i den der ose døde æg, ikke? Så kan jeg godt begynde sådan at sidde og drømme mig lidt hen. Jeg har sådan en meget konkret fantasi, jeg nogle gange vender tilbage til. Igen ikke noget seksuelt, bare det der med at møde en mand. Jeg forestiller mig, at jeg kommer gående ned gennem Københavns gader en sen aften. Jeg snubler, vælter ind ad en dør. Hov, hvad var det? Det var homebarn cozy. Nå, nu er jeg her alligevel. Så kan man lige så godt få sådan en lille drinks. Men det vil være umuligt for mig at komme op i baren. For de ville have fået øje på mig derinde. Og de stormer ned mod mig. Bøsserne er i brunst den her aften. Så skal jeg til at stå og vælge. Nej. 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 Men til sidst vil han stå der. Charles, tænker jeg, han hedder. En flot mulatmand. Halv brite, halv ganeser. 1,96 høj. Han er højere end mig, det er vigtigt. Fordi jeg har en forkærlighed for støvler med hæl, og jeg kan godt lide at føle mig lille og fin. Charles, han ville spørge, kunne få lov at byde den mand på en øl op i baren? Til lille mig, Charles. Tror du godt, jeg kan drikke sådan en stor en? Du kan vel komme an på en prøve? Vi vil gå arm i arm op i baren.
Jeg vil stå og sludre lidt, og vil spørge, hvis jeg er nødt til at høre, har du en kæreste? Kæreste, det er jo et stort definitionsspørgsmål i de her tider, ikke? Men jeg ser ikke nogen mand lige i øjeblikket. Jeg vil få fejret spørgsmålet af banen, og han vil sige, fortæl lidt om dig selv. Jeg har bare lyst til at sidde og lytte lidt til dig. Og jeg vil ikke rigtig vide, hvad jeg skulle gøre, for det er noget, jeg ikke kender fra mit heteroseksuelle parforhold. Jeg vil bare begynde at sidde og plapre løs, ikke? Og når jeg snakkede på den gode side af 45 minutter, så spørger Charles nok også, om vi ikke skal have øl nummer to. Men han siger det på sådan en måde, der er ingen tvivl om, han skal nok give. Og her vil jeg måske spørge lidt ind til ham. Han fortæller, at han arbejder i et mellemstort papirfirma. Rejser rundt i Europa, handler med papir. Også en gang mellem pap, men det papir, der virkelig er hans passion. Og her vil jeg måske begynde at lyve lidt for at gøre mig selv mere interessant og sige, jeg interesserer mig faktisk også ret meget for papir, Charles. På et tidspunkt vil jeg lige gå ud på toilettet og nette mig. Men på vej tilbage dernede fra, så vil jeg kigge på den her store, flotte, mørke mand oppe i baren. Så vil jeg få dårlig samvittighed, for der er jo en interessekonflikt. For jeg er jo ikke interesseret i andet end hans identitet. Og han er jo nok ude efter min krop. Forståeligt nok. Så jeg bliver ligesom nødt til at vise, hvor kostbar jeg er, sådan han ved, han får mig ikke med i kanen den første aften. Han skal med til et snes arrangement, og så kan det være, der falder et eller andet af. Så når jeg kommer op, og han spørger, om vi skal have øl nummer 3, så vil jeg sige, nej Charles, ved du hvad? Jeg tror sgu ikke, jeg skal have flere af dine øl. Jeg ved godt, hvad du er ude på. Men jeg kunne da dø for en piña colada. Det kunne jeg da, Charles. Charles vil give ustyrlig mængde af alkohol og drik. Og på et tidspunkt, hvor der bliver spillet Robin Dancing on My Own ude på dansegulvet, er der et lidt ømt øjeblik, fordi Charles han læner sig ind til mig og visker. Andreas. Jeg giver mig selv et dæknavn. Det er faktisk lidt ironisk, de spiller den her sang lige nu. Fordi for første gang siden min mand stød, der føler jeg ikke, at jeg danser alene. Han vil invitere mig med ud til en sving om. Og det vil jeg ikke kunne stå for. Og vi kommer ud af, at jeg står og giver den fuld hammer. Men jo mere jeg danser, jo mere skeptisk begynder han at kigge på mig. Ellers han til sidst siger, er du heteroseksuel? Nej, jeg er bare lidt stiv i ledene. Jeg skal tilbage til baren. Vi vil komme op igen, og han vil give en drink mere end gin fizz. Men der er jo intet her i livet, der er gratis. Så på et tidspunkt, så læner han sig nok også ind for at få et lille møs. Og når jeg står ansigt til ansigt med de der flotte mørke læber, som mulatter er velsignet med fra naturens side, jeg er bange for, at fristelsen kommer til at være for stor. Jamen, fordi jeg har jo både set og hørt, at han er ved muffen, ikke? Og jeg har altid tænkt mig, at jeg godt kunne ende min dage som sådan en trophy wife. Der bare lå og solede mig nede ved poolen med en alt for stor hat. Og den seneste Jussi Adler-krimi. Bare ventede på, at Charles kom hjem, så jeg begyndte at plapre løs igen. Sige, du gætter aldrig, hvad Jussi han har fundet på den her gang. Det bliver vildere og vildere. Jeg kigger på en ny støvle, må jeg få den? Men ligesom vores læber skal til at mødes her, så vil det jo gå op for mig, at jeg ikke er homoseksuel. Men jeg er dømt til at leve i et heteroseksuelt fængsel.
Men så igen, så er det måske bare sådan et tidspunkt i sit liv, hvor man lige må manden sig op og sige, på den anden side, Frederik, du kunne heller ikke lide oliven for 3 år siden. Så måske er det bare en tilvænningssag. Men igen, det er ikke noget, der fylder meget sådan i hverdagen. Jeg er 26 år gammel, og nu her, hvor mit liv sådan er begyndt at lage mod enden, da jeg begyndt at tænke mere og mere over min død. Vi skal jo alle sammen dø. Ikke lige nu, det var ikke en trussel. Det er ikke, fordi jeg tænkte mig at slutte det her show med et brag. Stod og tapede mig selv ind i heksehyl hjemmefra, og når jeg så mindst venter, det går op, Gud er fin! Blot for at finde ud af, at sådan 3 kasser er ikke helt nok til at springe en bygning i luften. Men mere bare for jer til at tænke, han får sådan nogle grimme brandvabler, den knægt der. Nu ved jeg godt, det var mig selv, der nævnte det, men jeg hader det egentlig selv, når der er nogen, der siger, vi skal jo alle sammen dø. For det er jo en sandhed, man godt er klar over. Men derfor er den stadig bare træls at få at vide. Lidt ligesom hvis man sidder til en videoaften, og der er en, der siger, vi har ikke flere chips. Hvorfor skal du være sådan der? Jeg havde lige lykkeligt fortrængt det. Fordi jeg har ikke lyst til at løbe tør for chips eller liv. Jeg vil gerne leve for evigt. Det ved jeg godt, der er nogen, der ikke har lyst til. Og jeg får også tit spørgsmål, jamen tror du ikke, du vil komme til at kede dig? Og nej, det tror jeg ikke vel. Nu har jeg ikke prøvet at være død. Men jeg har engang været til en alkoholfri konfirmation. Og selvom døden måske ikke er lige så slem, så tror jeg, begge ting er noget, man ikke gør 2 gange. Det, som nærer mig ved det, det er, at nu hvor jeg virkelig ikke har lyst til at dø, så kommer min død til at være utrolig pinlig. Om det bedste, der kunne ske for mig, det var, hvis jeg døde pludseligt. Ikke, at jeg som sådan har lyst til at blive hakket ihjel af en gal øksemorder. Men jeg tror, det ville være det bedste for mig. Så ville jeg også lige kunne få lov at varme mig med tanken med, at jeg kommer på forsiden i morgen. Alternativet er jo at sove stille ind. Og der er processen bare så lang, at jeg virkelig ville kunne nå at gøre mig selv til grin. Der var nogen, der godt kan gøre det med værdighed. Min farmor, hun døde for et par måneder siden, og hun var utrolig afklaret med det hele. Jeg var på besøg hende, og hun var næsten så afklaret, at det blev lidt provokerende. Jeg tog lidt personligt, sådan tog mig selv i at tænke, sikke dog, du kan, hva? Så ligger du rigtig der og blærer dig. Min far var der, da hun døde, og han sagde, det var så fredfyldt og så fint. Det kommer de ikke til at sige om mig. De kommer til at sige, ja, han tog det ikke pænt. Jeg kommer ikke til at sove stille ind. Det bliver et værre spektakel. En gang imellem, så vil jeg lige sådan prøve at se, om jeg kan skjule angsten lidt, få reddet noget værdighed. Så når lægen kommer ind og siger, jeg er ked af at sige det, Frederik, men der er desværre ikke mere, vi kan gøre for dig. Det er nok et spørgsmål mere om dage end om uger nu. Så vil jeg kigge op og sige, herligt! Jamen, det gamle liv, det var også begyndt at kede mig en lille smule. Så det passer fint den. Eller jeg kan lige tjekke en gang. Jo, jeg skulle have været til noget palmmiddag her på lørdag, så døden lyder fint. Det vil da være en god undskyldning om noget, ikke? Kunne ringe om at sige, ja, hej skat. Jeg kan ikke komme der i weekenden til Thijs og Astrid. Det er fordi, jeg skal dø. Simpelthen. Ja, jeg ved godt, jeg også sagde det sidste gang. Men den her gang er den altså god nok. Med mit held, så kommer jeg sikkert til at ligge på stue med nogle stærkt religiøse mennesker, der er utrolig afklaret. De tror på, at der er et efterliv. De ligger måske endda næsten og glæder sig en lille smule. Prøver på at tage et lur for lige at se, om man er heldig. Mens jeg ligger ved siden af, og sådan i ren frygt for bare lige at tage en lille lur, har sådan en tændstikker i øjnene for at holde mine øjne åbne. Men efter 8 døgn uden søvn af ren frygt, så kommer jeg nok til at være lidt knotten. Jeg kommer ikke til at være lægernes darling længere. Så når de kommer ind og kigger til mig, så vil jeg bare ligge klar med et sarkastisk smil. Nå, hej, kuren, hvordan går det med det? Sådan vi kan få mig på benene igen og komme videre i teksten.
Den har du ikke klaret endnu. Okay. Der gik lidt fredagsbar i den på studiet, eller? Hvorfor arbejder du så egentlig? Jeg troede, det var meningen, I skulle redde folk og ikke slå dem ihjel. Men kom sig, kom så, ikke? Er det fordi, du tænder på at se folk dø? Har du en lille bule i buksen lige nu? Men på et tidspunkt, så kan min krop nok ikke længere, og min familie, de bliver ringet ind til det sidste farvel. De vil komme ind, og her vil jeg ligge og opføre mig som et lille barn, der ikke får sin vilje omkring evigt liv. Det bliver så pinligt, bare mig, der ligger og tuder og siger, jeg vil ikke, jeg vil ikke, jeg vil ikke, det burde være en af jer i stedet for. I febervilde, så ren afmagt ved at bruge de sidste kræfter på at give min nevø en Olfert. Men så lige der, når lyset begynder at komme, og man kigger rundt på dem, man har elsket hele sit liv, så tror jeg alligevel, man vil tænke, jeg skal også nå at få sagt de der ting, jeg aldrig rigtig har fået sagt. Hvilket i mit tilfælde vil være. Ja, jeg håber ikke, der sker noget spændende, efter jeg er væk. Det er det, jeg synes, der er så svært at kapere. At alt det smukke, det fortsætter. Det er jo ikke, fordi man bliver husket. I starten, så kommer de tættest nok til at være helt ødelagte. Men efter 4 dage, så tror jeg også, man begynder at tænke, den her sorg er da godt nok spild af god afspacering. Til begravelsen har alle glemt en. De fleste kommer egentlig kun fordi, de har hørt, at der er smørbrød til gravøllet, og man skal jo have frokost. Der er en, der holder en tale, men det er kun fordi, han har fundet på en måde at sige noget fedt om ham selv på. På et tidspunkt kommer der måske næsten til at være for god stemning. Sådan folk begynder at sidde og undskylde hinanden sådan med, ah, men Frederik ville også have haft, vi hyggede os. Nej, det ville Frederik ikke. Frederik, han vil have, det skal være national sørgedag. Jeg vil gerne huske som mindes ordentligt. Og jeg kunne have spekuleret på, hvordan det ligesom vi kunne lade sig gøre. Og jeg tror, jeg har fundet ud af det. Jeg vil fake min egen død. Og så vil det ligesom give mig mulighed for at have en generalprøve til min begravelse. For jeg kan komme med nogle noter og forslag til forbedringer. Folk sidder til mindehøjtideligheden, og jeg sparker døren ind og kommer og siger, nå, så var jeg her alligevel. Ja, surprise, surprise. Enkelt spørgsmål. Hvorfor græder I ikke? En eller anden skru ned for den der jukebox. Det her, det er ikke en city datter day. Hvis I alle sammen lige stopper med at danse på bordene et øjeblik, så vil jeg gerne have en forklaring på, hvem synes, det var passende at lege en hoppeborg til det her arrangement. Det her, det er jo ikke en begravelse, det er en vejfest, de har gang i. Men jeg ville jo blive nødt til at gøre det mere end én gang. Sådan de aldrig ville kunne vide sig sikre. Så når det endelig er sket med mig, så bliver det udført til UG. Ikke et øje er tørt. Folk de står samlet ude foran kirken, og min ældste søn han kommer løbende ud. Med blod over det hele. Råber. Nu har jeg tjekket livet, og hvis han ikke var død, så er han det i hvert fald nu. Ellers har den gamle sgu overgået sig selv den her gang. Præsten han ville kalde folk hen til en lille pep talk. Okay, godt. Skidegod råd sidste gang. Frederik han troede næsten på, det var oprigtigt. Men det har I vel også læst i gruppe-sms'en, han sendte ud. Der var dog stadig nogle smil rundt omkring. Og selvom vi alle sammen godt kan blive enige om, at det er komisk, han insisterer på at få en stående applaus, når han bliver båret ud af kirken, så skal I jo bare tænke på, det var noget, han ikke opnåede i sit professionelle virke. Hvis vi nu bare alle sammen holder fokus, så er det her måske for sidste gang. Tak fordi jeg måtte optræde for dig. Tusind tak, Peter. Ha' det godt. Hej.